Ved I godt, hvad klokken er slået? Det er tid til en dansedyst. Må jeg få dansehjulet ind, tak? Og dansedysten er i aften inspireret af Bollywood! Og jeg skal danse imod påfuglen Perky med den prægtige fjerpragt. Jeg må hellere advare dig, Perky. Jeg har set vildt mange Bollywood-film, og jeg er helt styr på dansetrinene. Se det her. Jeg ved ikke, hvad det hedder, men jeg kalder det for udskift LP'eren. For det er det, det ligner. Det er så fedt. Tja, Bev. Du har styr på dansetrinene, men har du de rigtige kostymer? Selvfølgelig. Ikke? Jeg har ikke brug for flotte kostymer eller rekvisitter. For dansen er jo smuk nok i sig selv. Hvad I? Hov, hvor kom den hat lige fra? Og et halstørklæde. Det er jo magi. Hvad? Hvad? Nu har jeg også en taske. Er det ikke utroligt? Det er ligesom prikken over i'et. Og nu kommer den store finale. Ej, altså helt ærligt. Hvor er det flot. I har tydeligvis vundet. Kan I danse sådan der igen? Ja, okay. Men så skal du altså danse sammen med os. Der er ikke noget, jeg hellere vil. Ja, jeg lover dig lige den her en gang til, okay? Tak. Tak for den mest fantastiske dansedyst nogensinde. Nå, lad os udskifte nogle elpærer.